Vi er to brødre, som siden vi har været små, altid har taget ud at fisk, og sidenhen både været på jagt og taget på vildmarksture og ellers bare nyt naturen med de ting, den nu tilbyder. Vi er netop begyndt med UV-jagt, fordi vi så det som noget spændende, hvor man kunne kombinere lidt af alle de ting, vi godt kan lide. Vi har været ude et par gange. Det her det er vores 3. gang, og vi har stadig ikke fanget nogen fisk. Starten her er gået mest med at få styr på udstyr og lære de forskellige teknikker. Fedt. Så er jeg ved klar. Satan, den er tung. Ny idé. Den ene bly derovre i. Ja, det er bedre. Du får lov til at bære den der. Så tager jeg det. Så den her. Det er svært at komme derned. Det er så overfladen som en korkdrop. Det er bare sådan lidt... Det virker så dumt, når man ligger på. Så... Ah, den er ikke lige... Jo, taxavand. Jamen, nu har vi fundet stedet. Planen det bliver, at vi skal derud. Vi kan se, at der er godt gang i med fiskerne op på broen, så nu satser vi lidt på, at vi kan få lov at komme ud og fange nogle flade. Sat med, mand. Man skal godt nok være også på, at hvis man ud og fisker, så er der med godt nok vægt på tasken. Solen skinner, og vejret er godt, så det skal nok blive en rigtig god tur. Jamen, så er vi klar. Du har tak over det hele. Det er sådan noget camouflage. Ja. Jamen, jeg er sikker på, at han er nok så god, når vi kommer lidt længere ud. Og så har jeg lidt bøvl med brillerne, men problemer er til for at blive løst, så det må kunne lade sig gøre på en eller anden måde. Ja. Hvis selv de steder derude, hvor man så kommer ud og man ser, og tænker, her er en plet med sand, så når man dykker ned, så er der ålegræs alligevel. Ja. Ja, man kan ikke se så meget. Og de flade, de er ikke der, det tror jeg på. De er ude i sandbankerne. Og så skal vi ud på den anden side af det. Der er sandbanker herinde, ja.
lille pause igen. Det er sgu ikke mange fladfisk, vi har set derude. Så jeg er sgu lidt i tvivl, om vi overhovedet fanger nogen, men der er virkelig mange spændende ting at se på. Det er sådan en hel verden under overfladen jo. Det er sgu ret fascinerende. Det er ikke passende, at kommer ned med stang. Det er meget sjovere. Hvor smed jeg nu? Tillykke. Ja, den derude. Min masse. Den ligger nok derude. Lavede du lige en Anders? Ja, men jeg lavede den på 30 cm væk i før. Ikke i skodvejr uden sigt på 1,5 meter vand. Nej. Så hvis der er nogen, der har en masse gode fif, så send dem lige. Fordi vi aner ikke, hvad fanden vi laver faktisk. Så, nu prøver vi. Nyt sted. Nyt sted. Skal vi gøre det? Ja, lad os bare gøre. Det blev en tur uden fisk, men det blev en god tur, fordi vi lærer noget nyt hver eneste gang, vi er ude. En af de sjove ting, som man opdager, det er, at der er lige pludselig mange ting at lege med under vandet. Alt det liv, der er på bunden, alt det du ser, som du slet ikke har set før. Meget af vores tid gik ikke på at rode rundt efter fladfisk, den gik i virkeligheden mere på at lege med krabber og lege med små fisk, vi så, rejer, finde ting under vandet. Det er sådan små ting, der er med til at gøre turen til en god tur, selvom vi ikke så nogen fisk. Samtidig havde vi mulighed for at bruge den her tur til at eksperimentere med nogle ting, vi ikke var helt sikre på. Vi havde en fornemmelse af, at vi hver især ikke havde helt bly nok på, så for at ligesom prøve at eksperimentere med det, så tog vi blyet fra Anders' bælte og satte over på mit bælte. Så jeg kunne prøve at se, hvordan er det at dykke med væsentligt mere bly på, og det var en mærkbar forskel. Jeg ved ikke, hvor langt der er dernede. 6 meter. 6 meter? 6 meter, tror jeg. Der er sådan noget mørkt dønt dernede, som jeg bare tænker, der må det jo for helvede være i. Ja. Men I don't know. Jeg er for helvede ikke vant til at fange dem på den her måde. Når jeg kommer ned på bunden, det er fint nok med vægten, fordi jeg kan bare være dernede og så stille og roligt komme rundt. Og så når jeg kan mærke, nu er det sådan du ved, efter vejret, så er det sådan, okay, opad, og så bliver det bare opad, og det bliver ved med at opad, og opad, og opad, og opad, og så pludselig for... Og man skal stadigvæk lige nå at puste alt vandet i sin snorkel ud. Men ja, jeg går ud fra, at der kun er en måde at lære lovligt på. Og den her pisse ting, den bliver ved at falde af. Vi glæder os rigtig meget til at lade mere, og forhåbentlig snart fange vores første fisk. Planen er, at vi så godt som muligt vil prøve at følge og dokumentere, når vi tager ud. Så tusind tak, fordi du så med. Hvis du synes, det var fedt, så husk at subscribe til vores kanal. Og ellers håber vi på, at du har lyst til at se med i næste video.